ass. Ja, det er det så et collab på min kanal, som jeg ikke troede, jeg nogensinde skulle se igen. Fordi Jackie, han er blevet lidt for stor til mig nu, desværre. Jeg har heller ikke lyst til at være her. Jeg har lyst til at være her. Han har min familie. Fuck sake. Okay. Anyway, som vi kan se på titlen, jeg ved ikke engang, hvad titlen bliver. Sikkert et eller andet med... med mig. Ja, men vi kan se, vi har nogle memes, vi skal reagere på. Og de er altså lavet af nogle på Twitter, blandt andet Jendru, Kai, kender jeg nok fra Twitch. Og en anden, der hedder Albert Chico. Hvis jeg udtaler det forkert, så I'm sorry. Miss me with that gay shit, nigga. Fuck out of here. Fuck you mean, fuck boy. Oh, jeg har lige lagt mærke til noget. Hvad? Jeg har kigget ind i webcameret, når jeg har snakket til folk. Jeg har været sådan, hey, hvad så? Det er her, vi skal kigge. Men jeg så skud til dem selvfølgelig, for at have lavet memesene. Lad os bare have straight i det. Jeg ved, har du set dem? Altså, jeg tror, nogle af dem var med på Pinji stream dengang. Så har jeg også set nogle af dem. Men så... meget få af dem. Ja, ja, præcis. Men altså, jeg tænkte, det kunne være meget sjovt at reagere på nogle memes. Også fordi, at det er sådan... Jeg havde faktisk tænkt først, at jeg skulle reagere på dem selv, og så skulle jeg titlen med eller sådan, hvorfor clickbaiter jeg? Så jeg tror sådan, nogle af mine, som bliver med, jeg clickbaiter. Jeg ved, om det kun er mig, eller om det er dem alle sammen, men... jeg ved, om der er nogen med mig. Det kunne være godt. Det er bare svin til. Hey, det vil jeg fortryde af i hvert fald, jeg har. Men hey, altså, jeg burde faktisk lave nogle flere, sådan... Ja, hvis I flere memes, så husk at smide et like, og... meme review. Det er faktisk honorably meme review. Fair play. Ja, jeg glæder mig. Men hopper ind i den første her. 12-årige Twitch-chats er 18-0 godt. Faktisk true. Faktisk true. Og det er det. Det er faktisk true. Men det er, jeg ved ikke, hvad der er værre. Folk, der kommer ind, er 18-0 godt, eller jeg er 4-0 og får normalt guld 3. Ja, er det godt? Okay. Jeg ved ikke, hvad der er værst, men er du den type, så stop. Jeg tror, at det der kan du mest relatere, for jeg streamer sådan så selv ikke. Nej, men jeg ser det jo. Man ser det jo. Ja, jeg har også bare sådan nogle gange, så folk bare sådan, altså, bare lad være. Yeah. Det er weird flex, but okay. Ja, Trudeau er faktisk også weird flex, ja. Næste min, jeg havde en ordentlig døgnrytme. Stå op klokken 15 hver dag. Apropos det. Andet meme er legit om mig. Ja. Yeah. Hvad, jeg kom her, jeg tænkte, vi skulle sidde og grine af Krause og sådan noget. Og så er det bare andet meme i stedet for. Bare mig. Hey, jeg var op klokken 11 i dag, vil jeg så sige. Wow. Fik jeg 4 timer søvn? Ja, yeah. Kan man se det på mig? Nej, kan man ikke det? Jeg synes... nej, det er faktisk ikke. Man kunne se på ham lige før, hvis man var her, fordi jeg lå over i sengen sådan en team straight. Stille og bare sådan... Jeg lavede planken. Ja, okay, ikke den der træningsplank. Den anden plank. Den plank, hvor man ikke laver noget fysisk arbejde, men faktisk bare ligger noget. Ja, det er faktisk mig. Men jeg er basically... Den prøver sådan at hive mig tilbage sådan, skal vi lige have en døgnrytme? Nej, så fuck that shit. Det er ligesom Matt også. Ja, faktisk jo. Og mamma indgår i skole. Matt, han var sådan lige inden skolen, bare sådan, hey, fikset dig en rytme, let's go. Og så sådan dagen efter så skår han ind i Facebook-chatten sådan, ja, først han var vågnet klokken 5, og så skår han bagefter. Jeg vågnede klokken, var det 15? Ja, 15. Så legit klokken 15. Ja. Ja. Nice. Men den er true. Så vi tog noget lidt true. Okay. Nu skal der tænkes. Lav en god, sjov video og få gode visninger. Hey, sell out. Lav en god, sjov og velredigeret video for gode visninger. Lav en sjov video og betale en for at redigere den for gode visninger. Han gør det gratis. Hey begge, skal vi flække Ben and Jerry's? Hey. Hvorfor er den om dig igen? Hey. Alt bare mig. Hey, altså det er Trudeau. Igen? Men jeg synes, vi i det mindste kunne nævne, hey begge, skal vi flække Ben and Jerry's og få gode visninger. Hey, det er faktisk, det er det værste for den fik visninger. Det er det værste for hele. Altså det var jo, det var faktisk en fin nok video. Det var bare titlen, der var lidt cringe måske. Men det var jo sådan, man lærte begge at kende, man fik et indblik i FIFA-livet og alt sådan noget. Men det var også lidt, det kunne faktisk, det kunne sgu da gøre til sådan en ting. Du ved, sådan en Ben and Jerry's date, hvor du bare har sådan en mini-podcast. Folk inden sidder Ben and Jerry's er dyrt, og januar og CPM, der har jeg ikke råd til. Det vil ikke tjene sig dem, nej fair. Det vil ikke tjene sig dem. 2, det var specielt, fordi jeg aldrig havde fået det før. Så skulle jeg gøre det med sushi. Det har jeg ikke fået før, men det tror jeg bare, jeg kan lide. Så. Nej, fair. Så ja, god meme, men jeg synes, det er for meget mig. For meget JK. Det kan være, der kommer noget mere. Ja, altså, jeg har faktisk troet, at alt bare ville blive mig, der bare ville blive hakket ned. Jeg forventer, at du overhovedet bliver hakket ned endnu? Overhovedet ikke. Scam, kom i gang! 12 seconds later. Okay, fair. Krause, når der sker nærmest ingenting. Oh well. Og det er så fucking true. Det er så true, det der. Det er mega true. Jeg elsker også bare, jeg ved måske ikke lige helt om sådan meme-formatet. Formatet passer faktisk ikke. Nej, præcis. Det er overhovedet ikke, det er sådan en, ja, det er ikke sådan, den skal bruges, men... Måske det skulle med den der med knappen, den der en, der slår ned. True, det er knappen, Nå, det er godkendt. Gå ind på Krauses kanal, sidste upload en uge siden. Shit, here we go again. Mig igen, der bare stopper i et halvt år. Shit, here we go again. Altså et halvt år senere bare sådan, I'm back. Ja. I et par måneder igen. Ja, det er... lidt øl i Krause. Hvis man ved, der står upload nu siden, så meget sådan, nå. Ja. Nu starter det der pauseforløb igen. Ja, præcis. Men det er faktisk sjovt, fordi jeg havde faktisk en periode i december, primært november, hvor jeg ikke rigtig uploadede overhovedet. Men hey, du var ikke helt væk. Jeg kom op på den anden side igen. Så førhen, der havde jeg bare lagt mig fladt ned og bare sagt, ja, det er slut. Ses om 6 måneder. Hvad er det ikke? Godkendt meme? Det bedste indtil videre. Bedste indtil videre, 100%. Joko, næste emne, vi skal snakke om er clickbait. Krause. Ej, om er den er altså også lidt gammel, to be fair. Ja, true. Den er, vi skal et par... nærmest en måned? Ja, mere end det. En måned også? Ja, præcis. 2 måneder eller sådan noget tilbage. Præcis. Og så er det, imens det er nye tider, nu laver du... stadig clickbait. Stadig clickbait. Krause, normale titler. Clickbait. Jeg kan godt mærke, at nu er det mig, der bliver roasted. Nu er det din svar. Jeg nyder det her rigtig meget. Jeg har ikke set den der meme i lang tid, faktisk. Nej, den der, hvor man kigger efter. Den er meget død, ikke? Sidst jeg brugte den, det var med JK, og så til højre var det Øsel, og så til venstre Ceballos. Oh my fucking god. Efter hans ingen god kamp mod Burnley. Fair. Han har ikke været så god siden. Men ja, det er godkendt meme. Godkendt meme. Godt lide den. Og det er true. Det er igen meget true. Føler det meget true. Der rammer meget sådan, går lige ind i... 1 grad. Okay. Wow. Nyt content til YouTube. Mere draft. Mindst 50 drafts. Har du ikke for mange drafts? Vent, hvem er det her med? Jeg ved ikke, er det mig eller dig? Eller er det Pinji? Ja, jeg tænker også, er det jo Pinji? Hvis det er Opinji, så er det fair nok, fordi... Du uploader ikke meget draft. Jeg laver næsten ikke draft. Jeg laver ikke nok draft. Nej, præcis. Jeg elsker at lave draft, det jeg elsker at lave mest, men jeg laver det ikke nok. Jeg tror, så lad os stå udgangspunkt i Opinji. Ja. Well, det var lidt ærgerligt, fordi at... så ville jeg lidt mimet, måske. Ja. Yeah. Don't stinker, sorry. I'm sorry, man. Men det var bare sådan ham, den eneste, det var hans eneste meme, han lavede. Han var sådan, endelig skal det gribe på mit, og det var bare trash. Altså især det der med, at mere draft ikke ligger inde i taleboblen. Ja, det er faktisk lidt chill. Step it up. Jeg ved, du gør det bedre. Hvad man du er. Fans foran JK's dør. Nu kan han ikke gemme sig mere. Fem. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Hvis I ved, hvor jeg bor, bliv væk. Please. Velfærd. Ja, sådan jeg har haft alt for mange foran... ude foran og sådan noget, bare sådan, jeg går og sådan noget. Det er fint, I ved hvem jeg er, og hvis I møder mig, så kommer jeg hen og siger hej. Men man skal ikke stå og banke på min dør, ellers er det ilde i min hus, for den sags skyld. Nej, true. Ellers er sådan, at du har gjort det. Vi har de 2 memes tilbage nu. Er der noget, vi skal snakke om inden, bare lige hvis videoen skal over 10 minutter? Du har købt en ny mobil. Jeg har købt en ny mobil. Den er god. Hvornår fik du den egentlig? Den fik jeg lige efter jul, og jeg fik råd til den, fordi min video er over 10 minutter. Hey. Så yes, lad os bare fortsætte. Det var i hvert fald 30 sekunder ekstra. Fair. Krause, jeg tester bare clickbait. Det er true, det sagde du. Det sagde du. Jeg skal lige prøve at se, om det virker. Og det virkede. Og det er så bullshit samtidig, fordi det er sådan en nem undskyldning bare for clickbait forhold. Det er undskyldning. Jeg skal bare lige se, hvor langt jeg kan gå med mine titler, uden at det bliver for meget og sådan noget der. Og jeg ved bare 100%, det er for meget. True. Det er langt over grænsen. Men nu er det bare en ting, så nu er det sådan... go for it. Nu er det også så længe man stadig har et fast publikum, der kan acceptere det. Ja, ja, præcis. Og man også bare sådan selv kan... altså, jeg vil sige, det er næsten endnu værre at clickbait, men så bare sådan sige, det gør jeg ikke. Men jeg kan det mindst godt sige, hey, jeg clickbaiter, og så bare lave sjov med det, og grine memes. Men det hjælper, det der med at have en fast seerbase, det virker. Altså, sådan, så kan man leve lidt mere med det. Modsat sådan en kæmpe DWG-spasseren der. Det var jo bare clickbait for at få visninger. Præcis. Der var ikke nogen, der kunne lide ham. Der er stadig ikke nogen, der kan lide ham. Han er ikke nogen venner den dag i dag. Wow, okay. Det er bare det er et fact. Hey. Og, sorry. Okay. Det vil give mig sådan noget. Please don't kill yourself. Nej, men sorry, det var jo lortevideoer. Bare for at få visninger. Uden et fast publikum. Du har fast publikum. Du går faktisk lidt op i redigeringen. Ja. Eller du går ind for siden i videoen. Hvor du har set det? Nej. Ej, det ved jeg, når man sådan holder musen over videoen og sådan, du kan se, hvad der sker. Okay, fair. Ikke fortæl mig, at jeg ikke er kreativ med mine videoer. Det er bedre end, for eksempel begge, det tilder mig altid. Begge, han laver sådan den her, slår sådan ud med kameraet. Ej. Hvis du gør alle begges videoer, så laver han sådan, hvad er så alle sammen? Jeg kan huske, dengang det faktisk var sådan en ting, for jeg føler, at vi alle sammen er gået meget væk fra det der med, før der var man jo sådan, man havde en fast intro. Jeg var altid sådan, hvad så alle sammen, velkommen til Krause 4. Ja, jeg har også altid sagt, eller det sagde jeg også altid, hvad så alle sammen. Ja, og Matt har også været sådan, han har også været så... Hvad så allesammen? Hvad så allesammen? Velkommen til... Men vi er altid gået væk fra det nu. Det er faktisk kun Opinji, der sådan... well, han laver ikke videoer længere. Ja. Rest in peace Opinji. Hashtag RIP Opinji til den. Men Opinji, han var altid bare sådan... hvad fanden var det Opinji sagde? Hey, var det hej? Hej allesammen. Ja, hej allesammen, ja, det var... og velkommen til episode... 40 milliarder af food draft. Stadig ikke dødt endnu, vi fortsætter. Der er pres på den sidste. Der er pres på den sidste nu. Ja, og vi er færdige med at snakke om DWG. Jeg har ikke mere at sige. Nej, fuck det vi gav. Krause, my job here is done. Jeg could, but you didn't do anything. Og så mig der bare, hey. Hvad handler den her om? Jeg tror det er efter podcast. Nå, det er ikke godt. Så jeg tror det er sådan, mig der basically sidder og gør noget som helst. Dig der carrier det hele. Og så er jeg bare sådan, hey, jeg er done her fam. Og du er bare sådan, men hvad, du har ikke gjort noget. Hvad mener du? Mm. Og jeg var sådan, see ya. Fair. Det er jo sådan jeg skal gøre nu. Jeg har ikke gjort noget, men du har faktisk ikke gjort noget andet end bare, men du har gjort, du har på samme tid gjort ingenting og samtidig gjort alt. Fordi du har ikke gjort andet noget. Ja, selvfølgelig er videoen nok blevet meget sjovere, og du har været med at gøre, men jeg kunne godt have lavet den her video alene. Men hvis du er med, så får du flere views. Faktisk true. Bare se på Mads Uno-video. Det er vildt. Jeg vidste ikke engang, han altså som sagt, at vi optog på det tidspunkt. Nej, men det gjorde vi. Han har fået mange views. Han har fået mange visninger. Ja. Så det... Det var det. Ja. Yeah. Med os, Raider. Du er de her memes her. Det var meget sjovt. Ja, men... Hvad? Skal du ikke snakke samtidig, eller hvad? Det kan jeg også godt. Jeg bliver lidt fascineret af også det. Men ja, hvis I synes, det var sjovt at se, også reagere på videoer, så lad mig ind her, hvad I synes om det. Det kunne være, at vi kunne gøre noget i fremtiden, måske med Discord. Både Matt og Opinji. Mørns. Hashtag Mørns. Ja, fuck Mørns. Og ja, by the way, hvis den her video ikke bliver demonetized til dig, fordi begge vores reaktion til videoer på min kanal er blevet demonetized. Det er faktisk jo. Men jeg har sat på den ikke blevet demonetized. Hvis den gør, så er jeg faktisk mega sad. Tror så er det min skyld? Så, er det mig, der trækker ned? Buckethead. Er det Buckethead? Hvad mener du? Hey, shout out Sideman Clothing, hey. Ja, fanden. Men ja, det var det for den her video her. Hvis I har nydt den, så glem som sagt endelig at smide like på den. Lad mig høre, hvad I synes om det. Noget skal gøre med i fremtiden. Have både Matt, Opinji med og fuck Mørns. Og yes, lav nogle flere memes, eventuelt hvor det er hele Discord. Ikke bare mig og Jackie, der bliver roasted for alle jeres... Ja, hey, jeg synes, der var for meget roast, ja. Men nej, det er også fint at blive roasted. Ja, det er for meget selvtillid, så kommer lidt ned. Specielt Jackie. Udover det, så er det gerne at sige en tusind tak for de som alle sammen. Hvis I har nyt videoen, så glem endelig at gå ned og smid like på den. Subscribe hvis vi ser mere. Og vi ses. For fuck's sake, jeg vidste, du ville gøre det. Okay.